Jeg kommer en gammel gårdsangervise, som fortæller en historie om ulykkelig kærlighed og om hovmod, der som bekendt står for fald. Eller som nogen udtrykker det, man skal passe på, hvad man ønsker sig. Man kan risikere at få det. Men det er samtidig også det arketypiske eventyr om helten, der skal ud for at slå den farlige, ildsprudende drage ihjel for at vinde prinsessen og det halve kongerige. Her er helten Junus, og dragen er en sjælden rose, og alt ender frygtegalt. Her kommer Alperosen. Is på Alpens isbelagte spire, der hvor intet menneske tør gå, klynger sig langs op ad fjeldside Alperosen, som man ej kan nå. Der i dalen skulle man en blomme, yndig skøn som Alpens rose vil, vejlere i flok til hende kom, for at ægte pigen hun er blid. Hun var ung, hun var en yndig terne, datter af den rige købmand Brå, men ingen nåd, dog den klare stjerne, se hendes sjæl tog hård mod bo. Dalens yngling, hende hånden rækker, hvor vil der blive min vennebrud? Al mit guld, jeg for din fod nedlægger, klæder dig som Alpens rosebrud. Men hun svarer, ingen brud jeg bliver, før jeg får det løfte fra hans mund, at han mig en alperose giver. Sit eneste jeg ønsker kun, har du jo mod til det at gøre, da du blive skal, min elskede mand. Herrens hånd skal dig på bjerget føre, men farvel, hvis det dig lykkes ej. Ikke så klatret han op ad fjellets side, nået op hvor Alpens rose stod, når han plukkede en klønge af roser hvid, og dem kastede han for Alvildas fod. Glad Alvilda nu hans stemme hørte, fra din ven. Herrens hånd, som mig på bjerget førte, fører mig nok ned til dig igen. Men imens hans søjn frydfuld skinne, led hans fod fra stedet, hvor han stod, og han faldt fra Alpens høje tinde, ned i dalen for Alvildas fod. Døden blev for kærlighed ham givet, synd og slagen lå hans lægen der, og pigen græd, nu er forspildt mig livet, for jeg har mistet den jeg fik så kær. Kunne jeg ham mig livet følge, vil jeg nu i døden.
tiden med ham gå. Så far forældre vel på livets bølge. Åh, I søstre, giv I lykke nu. Op hun steg, og fald som ved hans side. Og lå knust hos ham ved klippens fod. Alpens roser var ej længere hvide. Nej, de var farvet røde deres blod. De var farvet røde deres blod.